Mit navn er Allan Poulsen. Jeg er direktør for Pils Skandinavien. Jeg er her med fornøjelsen og inviterer dig ned på Hannovermessen, som i år afvikles fra den 23. til den 27. april. Du kan finde Pils i hal 9, stand 17. Det vil præsentere dig for i år på Hannovermessen af forskellige løsningsmodeller fra Pils inden fra forskellige brancher, såsom vindenergi, emballeringsmaskiner, presseindustrien og overvågning af jernbaner. Vi er totalleverandører inden for de ovennævnte brancher, lige fra komponenter til serviceydelser. Yderligere vil vores safety-eksperter være på standen for at kunne rådgive dig inden for maskinsikkerheden. Det vil glæde mig at træffe dig personligt på standen på gensyn.